Hej, Sofie, hun har kommet med en idé om at lave en anden video. Det er en eller anden photobooth challenge, så vi skal bare se fjollet ud og grine. Jeg håber, I nyder det. Din krop over til dit ansigt. Er det noget? Nej, jeg er en frømand. Hop, hop. Nå, det var hop. Jeg er en frømand. Jeg er en frømand. Vi elskede faktisk Kai Andrea. Du har fået øjenbryn som Cara Delevingne. I'm your father. Hej far. Jeg ser sådan, det ligner sådan en fugl, der flyver. Kuku. Prøv at se min mund. Easy breezy. Kabaga. I can take you to the candy shop. Det gik ikke så godt, den der plastik Rochelle der. Vi er søskende, ikke? Altså bortset fra næsen og de store poser under øjnene, så kan man ikke rigtig se det. Nej, det kan man ikke. Hvem var stor på til mig? Nej! You're worth it. Hey Nana? Ja. Why that long face? I don't know. Having my baby. Se din hage, prøv lige at gøre det igen. Christmas time is here. Time for toys and time for... Tears. Er det ikke sådan? Er det tears? Det ved jeg ikke. Det lyder godt. Toys and tears? Virkelig? Sofie, du kan få lige store bryster som dig. You wanna be friends? I promise you. Oh my god. Du ligner også Sofie. We've been good, but it can't last. Hurry Christmas, hurry fast. Me, I want to play that loop. Me, I want hula hoop. Jeg er en frømand. Hop, hop. Hop. Jeg er en frømand. Hop. Haha, hop, yeah. Jeg er en frømand. Hop, hop. Hop. Jeg er en frømand. Hop, hop. Hop. Get bedre end nok. Kourtney Kardashian. Nej, det er mig braus. Det er mig braus. Big. Hold da op. I'm dreaming. Go get a fish. Very big fish. Like this. Så det var det for vores photobooth challenge ting. Og vi håber, at I kunne lide den. Vi har lige siddet og set alle videoerne igennem, og vi synes i hvert fald, at et par stykker af dem var rimelig sådan morsomme. Så vi håber også, at I synes, at den her video har været morsom. Så ja, vi ses vel næste gang, I laver en video, som vi slet ikke ved hvornår, fordi vi er travlt. Ja. Hej!